Jeg er Kalleman 812. Det her det er endnu et afsnit af SimCity. Solen er så småt ved at stå op over min skraldespandsby. Det her er, hvad det er endt ud med til sidst. Jeg har bygget lidt videre på den, og nu er den sådan umiddelbart færdig. Desværre lykkes projektet ikke helt. Det løb desværre en smule ud af kontrol for mig her til sidst. Det, der har været min udfordring, og der har faktisk også været nogle rigtig gode tips på nogle af mine videoer, det har blandt andet været med trafikken. Hvis vi prøver at kigge her, så kan I se her, at mange af gaderne her er simpelthen helt proppet med trafik. Udover det ved jeg, at der har været en lille patch, noget med noget brandbiler og så videre, der er lidt nemmere kan komme hen til brandene. For det har faktisk også været et stort problem for mig. På grund af trafikken og brandbilerne kun har vil køre en bestemt vej eller et eller andet, så har det gjort, at mange af mine hus, eller når der gik brand i noget, så er de aldrig blevet slukket, selvom jeg har nogle enormt store brandstationer med 40 millioner biler. Så er de desværre ikke rigtig kommet frem, men generelt har trafikken været et rigtig stort issue for mig. Mine små sims her, de kommer ikke frem og tilbage, mine lastbiler med gods og så videre kommer ikke frem og tilbage, fordi de sidder fast i trafikken. Og det har altså faktisk blevet et rigtig stort problem. En af de tips, der er kommet med, det er selvfølgelig, at når man har med olie at gøre, nogle af de her tunge transportting, hvor der kører masse lastbiler, så er man nødt til at tænke lidt mere praktisk om, hvor tingene ligger. Jeg har selvfølgelig prøvet at placere tingene nogenlunde tæt på hinanden, men det er ikke helt lykkedes for mig. Så derfor er nogle af handelsstationerne kommet lidt for langt væk fra oliebrøndene og så videre. Og de ting, der skal bruge olie og så videre, er blevet placeret en lille smule åndssvagt, og det har gjort yderligere pres på min veje. Samtidig er der nogen, der siger også, at man skal lade være med at lave så mange lyskryds, altså køre de her strækninger lidt længere, eller lade være med at lave for små firkanter til din bolig, og det kan jeg jo egentlig også godt se lidt nu. Det vil jeg prøve at se, om jeg kan ændre en lille smule på. Dog skal den næste by jo ikke være så meget handelsfokuseret, så jeg ved ikke helt, om det gør den helt store forskel. Jeg ved, at der muligvis kommer en lufthavn i den nye by, tænker jeg, og der har jeg også kunne læse mig frem til, at der skulle være en del trafik omkring det. Men det må vi prøve at se på nu her. I kan se her, jeg tjener ikke særlig mange penge lige nu, og det er faktisk fordi, jeg lige kunstigt har sat skatterne lidt op. Og jeg har også måtte droppe mit universitet, eller det er i hvert fald lukket lige nu, og bruger derfor ikke nogen penge på det. Det er jeg lidt ked af. Jeg kunne måske faktisk godt åbne det med de penge, jeg har til... Nej, I kan se her, så kører den allerede. Den tager lige 5.000 af mine penge per time. Og det er altså rigtig mange penge, så jeg må simpelthen lukke den for at have overskud på bundlinjen her. Det går dog helt fint med penge, skal siges, så man skal ikke helt regne med det her tal hernede, for når i hvert fald det jeg kører nu med det her olieby og så videre, der får jeg også en håndfuld penge engang imellem på grund af nogle af alle de her forskellige ting, jeg har gang i. Og det gør faktisk, at selvom den sådan normale budget giver minus, så kan jeg stadig godt ende med at plus hver måned eller hver år på grund af de her penge, der triller ind hele tiden også. Men i hvert fald, sådan her ser det ud, og der er kommet alt muligt. Altså, der er lavet her handels hovedsæde, og der er blevet bygget det store hovedsæde for petroleum, og det her er sådan en ekstra lille ting, udvidelse til, tror jeg nok det er, til det her hovedsæde og sådan noget. Der er kommet mange forskellige ting, men ja, nu prøver jeg lige at stoppe med at bygge her, for den er ligesom kørt lidt af sporet. Jeg ved ikke helt, hvad der sker nu, når man forlader den, om det bliver et problem senere, at den lige pludselig har kørt sig selv i seng, den her by, eller hvad. Men vi skal i hvert fald i gang med noget nyt. Så lad os prøve at finde den næste byggegrund, vi vil beskæftige os med. Jeg kunne godt tænke mig nu her at lave et eller andet lidt turistpræget, hvor vi laver et eller andet lækkert med noget lufthavn og noget turist. Måske her. Skumsprøjtesletten. Jeg har jo fået at vide ud over det også, at malm er noget af det, man måske skulle fokusere lidt mere på end olie. Det har jeg så ikke tænkt mig i turistområdet i hvert fald, men det kunne selvfølgelig være en mulighed. Det her var også et godt sted, selvom det ser en lille smule kedeligt ud. Men der er ikke alt muligt andet. Det vigtigste er jo bare at have noget vand. Vi behøver ikke at... Ved du, vi tager den her over, fordi der er... Så vidt jeg ved, så skal vi ikke gøre så meget andet end at have... Altså, vi behøver ikke have olie og sådan noget for at have det her turist for eksempel op at køre. Så nu ser vi, om det ikke det kan lade sig gøre. Desværre... er det jo blevet sådan, at jeg ikke har mulighed for, og jeg havde jo håbet på, at denne skraldespandsby, som nu ligger her i baggrunden, kunne bruges til at losse alt mit affald og tage strøm fra osv., men det er det ikke blevet til, fordi for eksempel alle de enheder, jeg har plantet, har brugt enormt meget strøm, og jeg har faktisk lidt tør for plads. Jeg kan ikke bygge mere, jeg har ikke flere ledige byggegrunde, så nu kan jeg kun bygge for eksempel et ekstra kraftværk ved at nedlægge noget industri eller noget beboelse osv. Det har jeg ikke rigtig tænkt mig at gøre, og det er lidt ærgerligt, men... vi må bare prøve os frem igen. Lidt ærgerligt her er jo så, at der ikke er noget vand, så meget i hvert fald. Så jeg tænkte, at det er måske ikke så turist-minded, men lad os nu se, hvad vi kan bygge.
Vi skal i hvert fald have gjort et eller andet. Og vi prøver måske at ændre lidt på det her med vejen. Jeg har godt nok ikke lige nogen idé om, hvordan vi gør det her smart. Vi skulle måske fokusere på, at der i den her lille plet her kommer til at ligge noget, der sviner en lille smule. Vi skal nok have lidt industri og sådan lidt forskelligt. Og så kunne vi eventuelt lave noget handelsgade imellem her, og så lave residential i baggrunden her, som også ligger op af vandet her ved baggrunden. Så må ikke det er sådan noget, vi prøver. Så det vil sige, vi må næsten starte med noget, en allé her, som forbinder de to. Fordi den, hov, vi skal ikke forbinde endnu. Jeg tror, vi prøver at lave en allé her. Den er simpelthen ikke lige. Nu er den lige. Så kan vi altid opgradere den, og den her skal bare køre helt ned i bunden her. Det her skal ligesom være hovedvejen. Og den skal måske også lige trækkes herhen, det ved jeg ikke. Ellers laver vi en allé mere her på tværs. Det kunne vi selvfølgelig også. Problemet er bare, at vi løber hurtigt tør for penge. Så lad os nu vente lidt med det. Og så prøver vi at køre noget, noget beboelse ud her. Så hvis vi laver, bliver det godt nok de her meget små firkanter, jeg kører igen. Men vi prøver at lave dem en lille smule længere. Der er kommet rigtig mange kommentarer på mine videoer og alt muligt forskelligt. Der er en, jeg gerne lige vil snakke en lille smule om. Den synes jeg simpelthen var så, jeg ved ikke om man skal kalde det sød eller hvad. Sådan, er det ikke det? Nu er vi simpelthen også ved at løbe tør for penge, jo. Hvis vi nu bare kører sådan her ud. Jeg er jo stadigvæk helt fan af symmetri, hvis I ikke har luret det endnu. Og det kan man muligvis godt fornemme lidt på, hvad jeg bygger her. Og sådan. Hvorfor er der ikke nogen streg der? Nå, det kom så der. Lad os prøve at se, om ikke vi kan gøre noget ved det her i hvert fald. Det er den sidste vej, vi bygger. Det ser åndfærdigt ud det her. Hvorfor er det blevet så skævt? Nå. Det ved jeg ikke, hvorfor det er blevet. Det ser mega skævt ud det der. Men sådan er det. Vi skal lige have bygget et eller andet, for at vi kan komme i gang. Det er jo ideen var, at vi skulle have. Ej, vi bliver nødt til at lukke de der veje, tænker jeg, ikke? Ej, ved du hvad, det dropper vi lige i starten. Vi burde bare kunne gøre sådan her. Så sætter vi noget industri herned. Til at starte med. Og vi smækker noget beboelse op. Det gør vi her. Sådan der. Og lige ledes her. Jeg håber, at min lille trick det lykkes her i hvert fald. Og hvis vi skal have, de vil stadig gerne have industri. Så hvis vi nu kører mere industri her, ikke? Sådan. Hvis vi nu starter med det, vi skal jo højst sandsynligt have en eller anden form for strøm og noget vand, det vil de gerne have. Og der ved jeg ikke helt, om vi kan. Vi kan nok ikke rigtig købe det udefra, så vil der være, vi bliver nødt til at producere en eller anden form for strøm til den her by. Og vi har faktisk ikke penge til noget som helst, men det fikser vi. Fikser det. Sådan. Så er der lånt penge. Men spørgsmålet er, om vi ikke skulle. Nej. Vi kører sådan et helt standard. Sådan en her. Men ikke det smarteste at gøre det sådan her. Så kører vi nogle vindmøller igen. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad den sagde med hensyn til vindhastighed her, men det finder vi ud af nu, kan man sige. Vi skal lige have hyret folk, og så skal vi nok lige have smækket sådan en her ekstra på. Nå, der er ikke så meget vind, men det er fint nok.
Indtil videre, så skulle det være nok til, at der kommer strøm i hvert fald. Og så skal vi selvfølgelig have en eller anden form for vandtårn. Det var så faktisk super svagt. Nej, det var det ikke okay. Men vi skal selvfølgelig passe på, at vi ikke placerer vores vandtårn. Det her, der kommer til at være forurening i jorden. Så vi satser på, at det er herop, at vi kan have noget... noget rent vand. Så er der vand også. Og så er vi i hvert fald nogenlunde i gang. Nå. En af de her kommentarer, jeg synes var lidt sødt, det var, at der var nogen, der skrev, hey, det der SimCity, er det ikke, er det ligesom efterfølgeren, eller er det sådan en udvidelse, der er kommet efter The Sims? Og det er selvfølgelig rigtigt, at de kan minde meget om hinanden, og hvis man ikke er så gammel, så ved man nok måske slet ikke, hvad SimCity er. SimCity er faktisk et ældgammelt spil, som netop er udgangspunktet for The Sims, så det er helt den anden vej rundt. SimCity, det første udgave af SimCity kom, da man sad på sådan nogle gamle hakkebræt og PC'er, helt tilbage fra da jeg var helt ung. Det er faktisk 89 af det første SimCity kommet. Det er et totalt ældgammelt spil, som kom til PC, og som ja, det, hvis I ser det, I kan slå det op, der findes faktisk sådan en, man kan spille det online i en browser nu i dag. Et lille simpelt spil, der ikke kunne så meget, men det var det her med at bygge en by op. Og det er egentlig det, som ligger til grund for hele SimCity-franchisen efterfølgende, og som har startet The Sims op også, for det var faktisk derfra, The Sims er udsprunget. Så kan man sige, det her er originalspillet, og ikke den anden vej rundt. Hvorfor er der bygninger uden strøm? Der er simpelthen ikke nok power, eller hvad? Jo, det kommer du. Det går bare lidt langsomt. Vi kan skrue lidt op for hastigheden. Så ja, for lige at gøre det kort. SimCity er altså originalspillet. The Sims er noget, der er kommet efterfølgende. Jeg har også fået nogle beskeder om, at jeg tidligere har været en lille smule efter The Sims. Fordi det synes jeg er sådan lidt et... skal passe på, hvad jeg siger. Men det er lidt et børnespil og et pigespil. Der er nogle YouTubere, jeg har set, der har lavet sådan nogle lange videoer om, hvad der er pigespil og børnespil, og det skal man ikke, og alle spil er bare spil, og hvis man hygger sig med det og så videre. Ja, det kan godt være. Men spiludviklerne, der sidder og laver spillene bagved, sidder i hvert fald og tænker nogle tanker over, hvad deres målgruppe er med de forskellige spil. Og man kan tydeligt se på mange spil, hvem de henvender sig til. Og The Sims er helt sikkert et spil, der i hvert fald fra udviklernes side er henvendt sig til både børn og til kvinder. Fordi det bygger rigtig meget op om ideen far, mor og børn. Al respekt til de drenge, der synes, det er sjovt og gerne vil spille det. Men det er altså stadigvæk tanken bag det, vil jeg gerne garantere på, at man har siddet og tænkt, vil det være det her spil, det er lige noget, der vil falde den her målgruppe, som er rigtig unge mennesker og kvinder i alderen et eller andet. Sådan er det. SimCity oprindeligt har i hvert fald ikke været tiltænkt kvinderne, for det var meget tungt med økonomi og så videre, så det har været, og desuden på det tidspunkt var der ikke kvinder på den måde, der spillede så mange computerspil. Så det har helt sikkert været noget, man har tænkt var til mænd oprindeligt. Men nok om det. Det var bare lige en lille sidebemærkning. Den her vej skulle vi måske ikke have lavet sådan. Nå. Det er fint nok. Det er helt magnifikt. Nu har vi fået en lille smule penge på bundlinjen, kan I se her. Det ser nogenlunde ud, og vi er ikke blevet påkrævet alt muligt andet end noget rensningsanlæg. Det må vi jo nødt til at efterleve, det her krav. Og vi bliver nødt til at placere det her nedad omkring. Det her er måske ikke helt tosset andet, end jeg regner med, at der skal være en havn hernede på et tidspunkt. Så det går, at vi ikke skulle placere den der, men placere den herover i stedet. Og så er der også styr på det. I kan se her, det er nu kommet i gang. Det vi så skal have gang i nu her, det er jo selvfølgelig, at vi skal vælge en byspecialisering, og der tænker jeg, at det bliver sådan noget med kultur og med spil måske også, for det er noget, der fokuserer på turisme. Så vi skal selvfølgelig på et tidspunkt, der er noget messecenter, vi skal spare op til, og vi skal selvfølgelig også have bygget en borgmesterbolig, og når man så har bygget borgmesterboligen, det viste jeg nok ikke rigtigt i den gamle by, men der kan man vælge alle de her forskellige tillægsbygninger, og jo flere indbygger man får, jo flere tillægsbygninger får man. Og i den anden by, der kom jeg faktisk op relativt højt op, så jeg tror, jeg havde 3 eller 4 af de her forskellige tillægsbygninger. Og en af de bygninger, man kan vælge, er netop sådan noget med transport, så man kan få lufthavn, store lufthavn, og der er også noget med noget kultur, så man kan bygge flere ting alt muligt forskelligt. Så det er selvfølgelig sådan noget, vi skal specialisere os lidt i, og sørge for, at det her kan blive noget turistagtig by. Det er selvfølgelig også vigtigt, at vi ikke går for meget over bord med industri, men vi faktisk mere skal have fokusering på handel. Lige nu kan I se, at jeg er en lille smule doven, for vi mangler faktisk en del mere industri, så det skal vi selvfølgelig have bygget. Og det vil jeg prøve at gøre.
Der er nogen, der har spurgt mig lidt om, hvorfor de synes, det var... Først er der nogen, der har sagt, hey Kasper, hvorfor laver du sådan nogle lange videoer? Jeg gider simpelthen ikke at sidde og se en SimCity-video på 40 minutter. Så lavede jeg en video for 20 minutter, og så kommer der en masse, der siger, ej, hvor er den kort, må vi ikke se mere SimCity? Det er selvfølgelig svært at finde ud af, hvad I vil. Min udgangspunkt for det her er, at hvis videoen er for lang, så kan I bare lade være med at se den hele over en kamp. Jeg ved godt, at sådan fungerer det ikke helt i praksis. Man synes måske, man er forpligtet til at se en hel video. Men at jeg laver for lange videoer i sådan et type spil, hvor det er en let's play, hvor man kan... Der er ikke, altså jeg kan forstå, hvis det var en tutorials, hvor jeg går for langt ud af... Altså hvor jeg gentager mig selv for meget og sådan noget, så er det fair nok at kommentere, den er for lang. Men når det er en let's play, hvor det bare handler om at spille spillet, og I rigtig gerne vil have mere af det, jamen, så burde det måske være okay, at den er lidt lang. Og hvis der er nogen, der synes, den er for lang, så tag en pause. YouTube har en glimrende funktion, som gør, at du kan fortsætte, hvor du har set videoen sidste gang. Så brug den i stedet for at komme tilbage til den på et andet tidspunkt. Det kan anbefales. Vi skal i hvert fald have nogle veje mere her, så kan jeg se. Hvis vi nu bare bygger sådan en her. Det var det, der var planen, ikke? Og... generelt så har jeg været meget ivrig med at se mere SimCity, og jeg prøver så vidt muligt at lave det her, men jeg har altså masser af andre videoer, jeg gerne kunne tænke mig at lave, og jeg spiller, jeg laver jo ikke så frygtelig mange videoer om ugen. I princippet er min mål, at jeg vil have 2 videoer om ugen, muligvis mere en gang imellem, og andre gange lidt færre, hvis jeg har problemer med tiden. Så det er det, man kan regne med, og det betyder altså, at hvis der skal være 2 videoer om ugen, så kan der ikke være 2 SimCity-afsnit om ugen overhovedet, og det er heller ikke altid, der kan være et SimCity-afsnit overhovedet, fordi jeg har mange andre emner, jeg også godt vil lave video om. Lige nu, fordi I rigtig gerne vil have det her, så prøver jeg så vidt muligt at lave det en gang om ugen, men det bliver jeg på ingen måde ved med. På et eller andet tidspunkt vil det blive droslet en lille smule ned. Og så er det selvfølgelig ærgerligt, og så må I glæde jer over de videoer, der er. Det tror jeg var ordene den her gang. Jeg skal nok spille lidt videre på det her og få bygget lidt mere. Jo, det var lige det, jeg kom fra. Selvfølgelig, vi vil rigtig gerne se alt, hvad jeg laver, og det kan vi også godt prøve at arrangere. I hvert fald, at der ikke springer så meget i det. Det var fordi, at den første by lige skulle bygges hurtigt. Så nu stopper vi her, og så skal jeg nok prøve at være lidt mere produktiv i næste afsnit, hvor vi kan få bygget lidt mere af alt det her. Og se, hvad vi finder ud af. Nu har jeg i hvert fald fået borgmesterboligen her, kan jeg se også. Den er selvfølgelig vigtigt, og den skal vi også have placeret. Det må jeg lige tænke lidt over, hvor den skal ligge, fordi den skal der også have plads til. Men det var ordene for mig. Jeg håber, I kunne lide det. Husk at synes godt om, og skriv en kommentar, hvis I har nogen. Det var alt for mig. Tak fordi du så med. Hej hej.